Jamen, jeg hedder Allan Vest, og jeg er kirkegårdsleder her på Hjørring Kirkegård. Vi har en kirkegård her på ca. 6,5 hektar, eller 13 tønder land, om man vil. Vi har ca. 250 handlinger på kirkegården om året. Og af de 250 handlinger, der er de 200, det er bisættelser, det vil sige, det er urner, der bliver sat ned. Før der var det sådan, at vi havde en liste over, hvilke gravsteder, der var ledige. Nu kan vi på den her app direkte slå op, hvor er de her gravsteder, og hvilke er ledige. Her der har vi det hele på. Og det vil sige, at når jeg går en tur over og skal tage gravsted ud, hvis jeg kommer forbi et gravsted, der står ledig, eller ser ud til at være ledig, så kan jeg hurtigt slå op her og se, er den også ledig, eller er den forudkøbt, eller er den reserveret, eller er der nogen, som måske bare har valgt ikke at have en gravsten på? Fordi det kunne det godt være, hvis vi nu kigger på sådan noget som over i græsset her, jamen så kunne der godt være et gravsted, som ikke var sat et mindesmærke på, men det kan vi alligevel hurtigt slå op og se her, hvordan er det. Før der skulle vi ringe ind på kirkekontoret, eller kirkegårdskontoret, for at høre, er de her ledige, eller hvordan er det. Så der var der to medarbejdere involveret i sagen. Nu kan jeg gå her alene, eller den af mine medarbejdere, som er ude og tage gravsted ud, kan umiddelbart se, hvordan det ser ud med det enkelte gravsted. Så på den måde, så har det gjort det nemmere for os. Vi kan klare hele tingen herudefra. Og det er både det, når det gælder at tage gravsted ud også, men også når vi går en tur ud over kirkegården, hvis vi har taget den med, med henblik på at skal registrere eller undersøge noget, jamen så kan vi lige slå det op med det samme. Vi kan se, hvad er der aftaler på her. Vi kommer forbi et sted, hvor blomsterne ikke står så pænt. Nå, jamen, så er det lige til at slå op og sige, er det grund os, der leverer de her blomster? Hvornår har vi gjort? Hvad er det for aftaler, vi har? Dem kan vi se med det samme. Eller vi kan gå ind og sige, jamen, vi tager lige et billede af det her, går ind på systemet og laver det til at være sådan, at kunden selv kan slå det op via internettet. Jamen, det er et flueben, vi skal gå ind og sætte, så kan de se billedet med det samme. Så på den måde, så kan servicen godt blive lidt højere. Vi har med appen her fået adgang til vores administrative system, som ligger inde på vores PC. Vi skal altså ikke som før ud og have taget et billede, lave et notat, ind og lægge billedet ind, og have det puttet ind på det rigtige gravsted. Nu ligger det på gravstedet lige snart, vi kommer ind.